Det er jo spændende, som 1. oktober, som jeg tror en del af os skal se frem til, formodentlig alle. Vi går selvfølgelig ud fra, at alle, der går med gevær, har gyldigt jagttegn. Så må vi se, hvor godt der er derude. Vi har fået 36 mm siden i går. Inden 7? Inden 7? Ja, nu er det nok. Det går formål. Tag Mella. Nej, ikke om. Ikke om over hovedpakken. Ikke. Det er jo en år 9 år. 9 år, Jon. Ja, hun er ved. Kommer den anden side, gå med derovre. Ja. Ja. Vi kan bare derovre. Ja. Men nu er der 7, der går med, Simon. Uden hul. Hvis nu I første omgang, den ene står her et sted, den anden lige lidt længere her hen ad kanten. Det er højere ved de høje grantræer. Så driver vi igennem det skov der, og så tager vi majs og driver sydpå. Og jer der står for, der kommer nogle stykker herom. Nogle dernede på ved det hjørne, den hjørne dernede, og så en, to stykker længere om. Men det er så bare stå helt der. Det var der revet nøje sidste år. Og der er to stykker med et læhegn imellem. Og det stykke længst ud i Monygade derude, det er jo 160 meter bred. Yep. Det går godt, det går hund.